Thomas er. Jeg er Niels Peter Pedersen af navnet. Det er lige noget hårdt arbejde, de der. Det her, det er dusk. Meget. Dog. Er du klar over, hvad de vil bruge jorden til her? Hvad? Nej. Parkeringsplads, butikscenter og en kimunkomi. Nå, nå, nå. Hvad? Nå, nå. Hvorfor står du og siger nå, nå? Hvad siger du? Vil du godt holde op med at stå og sige nå, så? Jo, jo, jo. Hvad så? Se mig gang af lol, ikke, eller sådan noget? Nej, jeg er fra Køge. Jeg er køgensisk hittebarn. Eller ikke helt fra Køge, sådan lidt udenfor. Jeg begriber simpelthen ikke, hvad det er, han står og siger, det der arme, rødhårede menneskevæsen. Det kan da ikke være meningen, at jeg skal spille sammen med sådan en, der taler fuldstændig urent dansk. Det er jo totalt uhygiejnisk for mit image, menneske, ikke? Stop. Du må ikke histe op, vel? Du må blive i rollen, ikke? Ja. Jeg kan bare ikke lide det tema. Det er branddumt med alle de svære ord. Nej, men det har vi jo været igennem, ikke? Vi kan jo ikke belyse landbrugets krise, hvis ikke vi kommer ind i miljøet, vel? Nej. Det forstår du godt, ikke? Jeg er godt klar over det. Ja, det var godt. Jeg bliver bare så frygtelig ophidset af det, ikke? Ja. Så det hele dærer på mig, ikke? Ja, det er da klart. Hvornår skal jeg spille sammen med Nicolette, der sidder der og ryger? Ja, snart. Vi tager det lige en gang til. Ikke, kom. Jeg er klar her, så. Og vi gør klar scene og klar til en optagelse. Sådan, ja, apparat. Og kører. 331, 47. gang. Klap. Og helt ro. Værsgo! Når kan ske der så noget arbejde at få for en frisk og rørig, skal jeg slippe op på godset? Ja, det skulle da lige være, hvis du kunne slippe humøret deroppe. Det er jo blevet lidt sløvt hos godsejeren. Han skal jo af med godset. Så? Ja, han mistede sin hustru og eneste barn for 21 år siden med et skibsforlis. I og for sig en meget træls episode, som gav en trist mand. Meget, meget trist mand. Du har der dig nu. Ups, du. Nu er det den, der er ilt. Nu kommer jeg da vist nok for sent. Og hvor skal man hen, om man må være så fri? Se ned på krogen. Det er sagføren. En urar mand, han holder krisemøgler nede. Nå. Jamen, så hop op. Ja, ja, nå. Så, ja. Jeg kender Irma nede på kronen, så giver hun nok en lille en. Tak skal du have. Er du med? Ja.